Nana, det er efterhånden et stykke tid siden, vi har hørt fra dig og Sankt Jufru. Kan du ikke give en opdatering på, hvordan det går med ham? Jo, det kan jeg i hvert fald. Det går rigtig godt med ham. Han har været i en lang genoptræningsfase, men nu er han i fuld træning igen og laver alle øvelserne, og han virker til at være kommet rigtig godt ud på den anden side. Så jeg glæder mig helt vildt meget til at få ham med ud igen.